Det gjorde I det? Ja, det var godt, at vi skal have klippet negle. Hvad siger I til det? Hvad siger I til det? Lyder det ikke sjovt? Hvad? Lyder det ikke bare sjovt? Ja, det var godt, og vi skal have ormekur. Vi skal både klippe negle og have ormekur. Ja, det var godt. Det var godt. Mange bajer, ja. Sådan, ja. Vi har mange bamser. Har I set dem? De er ikke så interessante. Det er mor, der er interessant lige nu. Ja, det er det. Lige nu er jeg den interessante. Det var godt. Ja, det var godt. Jamen, I er så fine. I er så fine. Ja. Og kan man se, at de er sådan meget forskellige i pelsen? Ja. At nogle er sådan lidt mere glat, ligesom den her. Prøv at se, lidt mere glat den er. Ja. Og det var sort. Og det er en dreng. Ja. Og så er der nogle, der sådan er mere grønne. Ja. Og der er nogle, der er mere glat. Og glat. Og krøllet. Og lidt våd har du været heroppe. Det var fordi, der var en anden hundevalp, en lidt større en, der var lige inde og snaske lidt på dig. Den synes du var så lækker. Ja, det synes den, du var. Ja, det var godt. I er så dygtige. Det er I da. Prøv lige at se nogle ansigter. Det er lidt blå dreng. Og han har mange krøller. Ja. De er alle sammen meget lys. Så er der nogen, der er, kan man sige, næsten hvide. Og så er der nogen, der sådan er let gyldne. Men der er ikke nogen, der er rigtig gyldne. Og I er meget frække. Ja, og I er meget frække. Det er I. Og I er også sulten. Ja. Fordi I savner mor Lærke, ikke også? Jo, det gør I. I savner mor Lærke. Det var godt. Ja. Hun kunne godt lide til at komme ind og give jer noget mad, ikke også? Jo. Men ellers så er de begyndt på at få noget forskelligt kød, der er hakket. Fordi de er så små, at de ikke rigtig har nogen tænder endnu. Ikke også? I må godt kigge ind i kameraet i stedet for at kigge på mig. Kig ind i kameraet. Det er Lilla. Det er lille pige. Ja. Det er lille pige. Ja. Og her, der har vi den røde pige. Ja. Og det var den blå dreng, der var lidt fræk og blide mors fusser. Ja. Og dig, det var igen Lilla. Og hvem har vi her? Der har vi den brune. Det er en dreng. Ja. Og den sorte, som vi så før. Den sorte dreng med den glatte pels. Og her har vi den blå dreng med den glatte pels. Ja, hvem mangler? Vi mangler orange. Hvor blev orange? Orange var der. Det var orange. Ja. Og brun. Og brun. Og igen. Den blå. Ja. Det var godt. Er det ved at være overstået, det der vilde noget? Og se, man kan kende orange på. Hun er helt snasket til deroppe. Ja, det er. Og hvad kan man kende dig på? Hvad kan man kende dig på? For du kan vi give kysser. Du kan da godt få nogle kysser. Det kan du da godt. Ja. Og de skal altså håndteres. De skal vendes på ryggen. De skal klappes på maven. De skal rystes lidt med hovedet nedad. De skal prøve det hele. Ja, for sådan er livet. Ja, du må også prøve. Du må da også lige få nogle kysser. Det må du. Og blive rystet lidt. Og blive klappet på maven. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Var der en, der gik? Hvad? Hvor skulle den hen? Skulle den ind under sofaen? Kommer du ikke herud? Hvad? Det var godt. Der var den. Der var den. Skal vi starte med dig? For du er vist fræk. Jo, du er vist fræk. Men I er alle sammen lidt fræk. Jo, det er jeg. Og jeg har valgt at bruge en trianer, sådan en meget stor en, til at klippe negle med den i den her alder. Når de sådan nærmer sig 8 ugers alder, så skal vi til at bruge en rigtig negleklipper. Men de skal klippe negle hver 14. dag. Hvad vil I bare? Hvad vil I? Hvad vil I? Det er en kysse. Okay. Okay, så kysser vi. Okay. Åh, kan man godt spise mor? Det må man faktisk ikke. Man må faktisk ikke spise mor. Det er altså ikke til at klippe negle, når I alle sammen vil være med. Det var godt. Åh, det er noget værre. Nå, vi mangler lige den der med os. Altså det er jo det der problem, det er, at jeg sidder normalt op på en stol, fordi så er jeg fri for at klippe negle på dem alle sammen på en gang. Ikke? Jo, fordi det er altså ikke nemt, og man må ikke bide neglesaksen. Nej, det må man faktisk heller ikke. Og man må faktisk heller ikke bide sin mor. Jeg opgiver. Jeg opgiver. Ja, jeg opgiver. Skal vi prøve med nogle bamser i stedet for? Prøv at se den her. Prøv at se den her.
det for en fætter? Hvad er der det for en? Skal de have lov at se, hvad jeg ser? Sådan der. Så skal de se. Hvad er det, jeg ser? Ho, ho. Hvad ser? Ej, ej, ej. Man må ikke pille mors bukser. Nu skal vi ikke gå væk, når kameraet kommer. Jamen, så kom der. Jamen, så kom der. Hvad så? Ej, hvor er I frække. Prøv lige at se der. Det må man da ikke. Man må da ikke bide mors bukser. Nej, det må man da ikke. Det er også noget værre end noget af det. Det er da også noget værre end noget. Kig op i stedet for. Kig op til kameraet. Sådan der. Det var godt. Sådan der. Oh, hvad kunne du finde på at gøre? Nej, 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 nej. Ikke morstrømper. Nej, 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 nej. Ikke morstrømper. Nej, nej, det er en lille frækret. Du kan tage den der. Det var en god idé. Hov, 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 hov. Ikke mors bukser. Den der. Den der. Ja, det er jo ikke nemmere at filme samtidig. Den der, det var godt. Sådan, ja. Au. Nu er jeg til at bide lidt i det der. Nu trykker jeg lidt på dem her, for nu bider de sagt tus med til dig. Ja, det måtte man ikke. Nej, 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 nej. Den der. Den der må man bide i. Ja, det var godt. Synes du, jeg smagte af kylling? Gjorde jeg det? Smagte jeg af kylling? Altså, I er nogle frikretter, er I? Jo, I er nogle frikretter. Hvad siger du? Hvad siger du? Åh nej, nu er det galt ned hernede igen. Åh nej, og trykker lige lidt på dem. Sådan der. Nej, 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 ikke måske tør. Den her. Den her. Den her kan jeg lege med. Ja, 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 ja. Den her kan jeg lege med.